Hej derude, Miguel her. Jeg vil egentlig bare lige komme med en lynhurtig update omkring vores online hundetræning og hvordan det står til derinde. Den hurtige og den lærerige seer har nok allerede været inde og se, at vi faktisk har lagt Henriks 10 livsstilsfilosofier ind i vores online hundetræning. Man finder den inde på forsiden under de 10 livsstilsfilosofier. Jeg skal nok også linke den til det hernede. Men helt grundlæggende og banalt, så er det egentlig vores filosofi for træning. Altså for, hvordan det overhovedet kan lade sig gøre. Det handler om state of mind. Det har I måske set i nogle af Jaros videoerne, og ja, alle sammen er ikke kommet op, men de kommer op bare roligt. Men de her tre forskellige faser, der er i de seks basale øvelser, hvor tredje fase altid i hver eneste øvelse er state of mind. Altså det handler om at føre din energi ned i hunden. Så hvis du kommer hjem og har været stresset og har hentet børnehavebørn og skal ud i Bilka og handle på en fredag og det ene og det andet, og så tror at du kan komme hjem og er klar til hundetræning, det er du altså ikke. Hunden kan mærke, at du er stresset, hunden kan mærke, at du ikke har tålmodighed, og hunden kan mærke, hvis du ikke er klar i dit selv. Og selvfølgelig vil du godt kunne komme i mål og få succes med din hundetræning. Men du vil altså opleve meget større, altså det handler egentlig om hvor meget du lægger i det, og hvor meget du får tilbage. Og med alt her i livet vil vi gerne kunne give så lidt som muligt, for at få så meget som muligt tilbage. Og der har du allerede hjulpet dig selv så meget, hvis du bare starter med at have state of mind med. Og det er faktisk de 10 livsstilsfilosofier, som Henrik kan snakke om. Der er sjovt nok 10 videoer. Og de alle sammen ligger inde i online hundetræning, og det linker jeg også til hernede. Og jeg ved, at jeg har fået den ene gratis her på Facebook også. Så den kan I selvfølgelig se. Jeg tror, den er 15 minutter lang. Den hedder Metoden Bag, altså Resum. Og der forklarer vi egentlig også, hvordan det er egentlig, vi træner, og hvorfor vi har succes. Og nogle gange, hvorfor det er, at Henrik får det til at se så nemt ud, og hvorfor det så er så svært hjemme i stuerne. Det handler rigtig meget, rigtig meget om state of mind. Så giv det et kig, og så eventuelt skriv hernede, hvad I synes om det, eller ind på videoerne, og så ses vi jo bare derude. Hej!